have lunch break nu, og det er jeg bare glad for. Selvom vi godt nok kører en rimelig flad rute i dag, så er Marianne lidt færdig. Og jeg er super glad for, at vi har pausedag i morgen. Men nu skal vi have peanut butter sandwich, og det skal vi have med den her dejlige udsigt. Just sitting and cirka 15 km fra Korejke, og nu skal vi så til at klatre op af det stykke op ad her. Og vi er ikke særlig meget energifyldte i dag, men op skal vi nok komme. Thank you very much. Thank you. Thank you. And thank you. Thank you very much. I thank you. And mange tak. Mange tak. Fordi vi fik lov til at prøve det her. Yeah! We like that! Whoop whoop! Whoop whoop! Gangnam style! Whoop whoop! Hey, sexy lady! Whoop whoop! Ah, viewpoint. Det er så vores delmål på Karatea Austral. Udsigt heroppefra med de utrolige flotte bjerge her i baggrunden. Og så har vi ellers Korejke, som er halvvejs på Karatea Austral. Mere end halvvejs. Ja, mere end halvvejs. Vi er super stolte, når vi når derned til. Og vi skal bare have noget kold cola og noget bajer i aften. Ikke også? Ja. Ja. Ja.
Hygge, hygge. Hygge, hygge. Hygge, hygge. Hygge, hygge. Salut. Skål. Mm-hmm.